her, og hvad ved du mig? Jeg søger en anden. Dig vil jeg ikke noget. Det havde også været værst for dig, hvis du prøvede på noget. Jeg slår nemlig hårdt. Ja, selvtilliden fejler vist ikke noget. Nå da, du har kampkraft 322. Det er slet ikke dårligt. Du er stærkere end alle andre her. Men der skal mere til for at slå mig. Du er ikke nogen værdig modstander. Se mig, hvem tror du egentlig, du står overfor? Jeg skal nok vise dig, hvem der er den stærkeste af os to. Godt, kom an. Det er en voldsom kraft, der strømmer fra ham. Ja, jeg kan se, du er god til at hvirvle støv op. Men der skal en hel del mere til, hvis du vil slå benene væk under mig. Sig mig, du er vel ikke træt allerede? Nå, men nu er det min tur til at vise dig mine evner. Hå? Beklager, men jeg har lige opfanget en kraft, der er langt stærkere end din. Det må være ham. Han er et sted i retning 12.909. Det kan ikke være andre. Han besidder en kraft, der er stærkere end noget andet på denne planet. Nu kan han få lov til at forklare, hvorfor alt er gået galt.